Ja, hej og velkommen ind. Her mit navn, det er René Lund. I dag vil jeg fortælle jer en af de her film her, som kommer her i år. Og jeg vil fortælle lidt om den her film her, som vi nu skal se her om lidt. Så jeg håber, I vil nyde den her fantastisk gode fortælling, som jeg vil fortælle jer nu her. Og bare slappe af og nyde det fantastiske. Ja, sådan er det jo, mine damer her. Og nu starter selvfølgelig filmen. En film af René Lund. Og ja, vi skal se det forskelligt her i løbet af det, og lidt, og René han leger så, han er hemmelig agent, som kalder til hans chef, som giver ham de missioner, han nu skal på, for ligesom at have noget at arbejde med, når han nu er mission. Så René han kalder rundt og prøver at se, om han kan få fat i chefen og høre, om han kan finde det, for han... Så sådan er det, tænker René bare. Og han er så gået ud for, og et hemmeligt sted, hvor René kan snakke med chefen. Ja. Sådan er det jo, når man skal snakke med chefen, så er det nogle ting, som René... Så René ringer op til chefen og snakker lidt med ham om hvad missionen er nu her, og hører lidt, hvad han har at fortælle. Så sådan er det, og jeg står her og lytter lidt, og hører lidt, hvad han har at sige, og tager selvfølgelig afsted bagefter, og tager ud i skoven, hvor han så vil gå en lille tur, og se om han kan tænke lidt over, og man kan finde ud af, hvem det er, og hvor det er henne, og sådan ting. Så, men er det, jeg snakker lige lidt videre med chefen, som er lige herude for. Så sådan er det, tænker han bare. Men er nok om det, og det han går herude i skoven, og gå lidt og for ligesom at finde ud af, hvad er planen med det hele her. Så sådan er det jo. Så sådan er det, ja. Og vi skal selvfølgelig se René om lidt her. Hvor drengene så har fanget René. Fordi han kom lidt for tæt på deres plan, så sådan er det. Og det ser vi lige om lidt her. Så vi nyder lige René og går en lille tur her i skoven. Og hygger sig lidt med det.